Som I ser, er vi trækket i spejderoutfittet. Klokken den er ikke særlig mange. Vi skal ned til afslutningslejrbålet, som jeg troede ville være klokken 8. Det er så klokken 6. Vores planer er lige blevet rykket 2 timer frem, så vi spiser frokost her klokken 3-4, eller aftensmad. Og så lige lidt kiks og lidt blå. Så nu kan vi på spejderne slag. Hvor skal vi hen nu så? Det er her og finde og bort. Vi går til højre her. Kom. Ikke? Går vi her. Jeg tror, det er deres plads lige der, faktisk. Det er deres plads lige der. Vi nåede ikke at gå med vores venner, men nu er vi faktisk ved scenen. Er det ikke rigtigt? Vores spejdervenner, er I klar? Ja. Og jeg har fået lov til at være vært for afslutningslejrebålet. Og det er sidelæns bølge. Så bølgen kører hele vejen hen her. Og så når vi kommer over til dig, så tænder du bålet. Kan vi aftale det? Ja, men det passer perfekt med, at jeg har lagt den der 10 sekunders lån herovre, du ved. Og det er ikke sagt til dig. Nej. Jeg prøver bare det der. Jeg tænker, når bølgen kommer, så tænder du bålet. Ja, så jeg tænder bålet. Er I med på en bølge til at tænde bålet? Og den er altså lidt anderledes, en sidelandsbølge, så den starter ikke hernede fra at køre op, den starter herover fra, over ved jer, i det vigtige. Og så går den altså hele vejen hen over til teknikturen, jeg skal nok løbe med, Er du klar? Hvor er det hen? Så skal vi løfte armene, når det kommer her, så skal vi løfte armene sådan ned og op. Jeg kommer også lige, men prøv at bølge, bål. Vi har også vores husorkester, dem har vi ikke sagt hej til, sig hej til husorkesteret. Den kommer jeg, så løber jeg med, så følger bølgen mig, og så er tekniktoppen måske klar. Finder vi ud af, er I klar? 5, 4, 3, 2, 1, så starter bølgen. Jeg kommer bølgen. Vi skal have bølgen med. Følgen følger mig, I kører med. Og I tænder, I følger mig, det går flak, jeg skylder mig det her. Velkommen til afslutningslejrebålet. Kaylee? Men det er godt, at bakke jer vej. Flyt valg på sig. Imens en brink på vej. Tag hvad du vil for det.
Hjemme efter spejdernes lejr. Nu slutter spejdernes lejr i morgen. Nu skal vi ikke pleje mere. Var det en fed oplevelse? Mm. Var det en god koncert? Mm. Ja. Nu skal vi hjem. Og på hovedet i seng. Kommer I med, piger? Og tak. Godt. Hold den med. Det er nat. Og abonner på kanalen. Hmm. Be hit, be hit. Hi.